Han er her endnu. Emil fra Lønberg. Andet kapitel, tredje del. Emils mor stod ved køkkenvinduet på Katholt og du kigge for at se sin kære komme hjem fra auktionen. Hun gjorde store øjne, da hun så den imponerende karavane ude på vejen. Først mælkevognen med Emils far og Alfred Line og Solen og Halte der kavlede højt og glæde over det nylagt æg. Så Syv køer på række, og til sidst Emil på Lukas med en brødspag i hånden, som man brugte til at holde orden på køerne med, så ingen forvildede sig ud af rækken. Emils mor styrtede ud med lille dag i hænderne. Syv køer, råbte hun til Emils far. Hvem er blevet kudret, du eller jeg? Konen, mumlede Emils far. Men der skulle mumles meget mere, før hun endelig forstod, hvordan det hang sammen. Så så hun kærligt på Emil og sagde, Gud velsign dig, Emil, men hvordan i alverden kunne du vide, at min brødsbag gik midt over for lidt siden, da jeg skulle sætte brødene ind i ovnen? Et gav et lille skrig i synet af Alfreds næse, der var dobbelt så stor, som den plejede at være. Hvor i alverden har du været henne med den næse? spurgte hun forskrækket. Til auktion på bakgården, sagde Alfred, og næste lørdag bliver den nok til knashold, jeg skal. Line ændrede ned fra mælkevognen med dyster mine. Nu var det slut med fjas og tand for hendes vedkommende. Hvor ser du sur ud, sagde Emils mor. Hvad er der var med dig? Tandpine, sagde i ton tonløst. Kravstorfs mand havde budt hende bort til hele tiden, og nu havde hun så ondt i sin dårlige kindtand, af hendes hoved var ved at sprænges. Men hvad enten hun havde tandpigen eller ej, måtte hun ud af malke det var langt over malketid. Det var også langt over malketid for Rødblis og de andre auktionskøer, og de brølede højt for at gøre opmærksom på det. Ja, jeg kan jo ikke gøre for, at basterødderne ikke selv er her og malke sine køer, sagde Emil. Så tog han fat og malkede dem alle sammen. Først Rødblis og så de seks andre køer. Han fik 30 liter mælk ud af det, som hans mor satte ned i kælderen og senere lavede ostdag der blev en dejlig, stor ost til Emil, og den havde han glædet af længe. Ægget, som Halte havde lagt på hjemvejen, kogte han med det samme og stillede foran sin far, der sad og surmulede, mens han ventede på aftensmaden. Det er fra Halte Lotte, sagde Emil. Så skænkede han et glas nymalket mælk. Det er fra Rødblis, sagde han. Hans far spiste og drak uden at sige et ord. Hans mor satte sin brød i ovnen. Line lagde en glohed kartoffel mod tanden, der gjorde ondt. Og så gjorde den selvfølgelig ti gange så ondt, som hun havde vidst den ville. Det kan du rigtig godt af, sagde Line til tanden. Hvis du er dum, så kan jeg også være det. Alfred lo. Det var en værre en til at traktere med, blom med bolcher, ham kravstorberen, sagde han. Ham skulle tage gifte med Line. Men så fnøs Line. Det er en Han er 50 år, og jeg er kun 25. Tror du, vi vil have en, der er dobbelt så gammel som mig selv? Det gør da ikke noget, sagde Emil ivrigt. Det gør ikke spor. Åh, jo, det gør, sagde Line. Måske ikke nu, men tænk så, når jeg bliver 50, så er han 100. Uh, nej da, så ikke besvær, så vil få mere. Du regner, som du har forstand til, Line, sagde Emils mor og smækkede over døren i efter det sidste brød. Det var en udmærket brødspag, du købte der, Emil, tilføjede hun. Da Emils far havde spist ægget og drukket mælken, sagde Emil. Ja, og så var det værkstedet. Hans far mumlede noget om, at han jo egentlig ikke havde gjort noget, han skulle i værkstedet for. Men så sagde Emil, åh oh, jo, et ord et ord. Hvorpå han stille og værdigt gik ud i værkstedet og satte sig til at snide sin 129. træmand. På det tidspunkt sad Haldi allerede på sin i hønsehus, og Rødblis gik og græssede nok så fornøjet sammen med Kat, holdt køerne. Lidt efter kom basterødderen efter sin seks køer. Han og Emils far faldt i snak om auktionen og alt, hvad der var sket under den, så det var et godt stykke tid, før Emils far kunne komme ud og hente Emil. Men så snart basterødderen var gået med sine køer, skyndte han sig over til værkstedet. Da han nærmede sig, så, så en lille Ida sidde på en skammel uden for vinduet over. Hun sad og holdt med begge hænder om fløjtsæsken med sneglehusene, som om det var det fineste, hun nogensinde havde ejet sit liv. Det var det forresten også. Men Emils far brummede. Vanvittig indkøb, en gammel fløjtsæske. Lille Ida lagde ikke mærke til, at hendes far kom. Derfor tog hun heller ikke stille, men blev pænt og artigt ved med at gentage de ord, Emil væsede ud til en inden for det mørke værksted. Emils far blegnede. Kirkeværv, som han var, for frygtelige og ord var aldrig sagt på katholdt, og det blev ikke spor bedre af, at lille Ida sagde dem sådan en sød, blid lille stemme. Vil du tige, Ida? brødlede Emils far og stak hånden ind af vinduet for at slå en klo i Emil, for bistret knægt, sidder du der og lærer din søster at bande? Nej, det gør jeg ikke, sagde Emil. Jeg har bare sagt til hende, at hun aldrig må sige i helvede, og så har jeg lært hende en hel masse andre ord, som hun også skal sky som pesten. Ja, nu ved du, hvad Emil foretog så den 12. juni. Og selvom det ikke var lige godt alt sammen, må man indrømme, at man gjorde nogle gode forretninger den dag. Tænk bare på alt det, han fik ud af det en udmærket malkeko, en fortræffelig lægehøne, en glimrende brødspage og derfor uden mælk nok til en stor og dejlig ost. Det eneste, far virkelig kunne brokse over en gammel fløjl til der ikke kunne bruges til nogen verdens ting, men som lille Ida var så lykkelig for. Hun lagde sit fingerbøl og sin saks ned i den, og en lille sangbog, hun havde fået i søndagsskolen, og et fint blåt skov og sit røde hårbånd. Da hun fik æsken, lå der et gammelt bundt brev i den, som hun straks tog op og smed på gulvet. Da Emil var sluppet ud af værkstedet lørdag aften og kom ind i køkkenet, så han brevbundet ligge og flyde i et hjørne og tog det op. Alfred gik rundt med en fluesmækker i hånden og smækkede fluer på livet løs, for at lige kunne være fri for fluer om søndagen. Emil viste ham breven. Alt kan blive til nytte, sagde Emil meget fornuftigt. Hvis jeg nogensinde skal skrive brev, har jeg en hel masse, der allerede er skrevet. Øverst i bundet lå et brev fra Amerika. Emil gav lagt fløjt, da han solgte. Se her, Alfred, det er nok brevet fra Adrian. Adrian var den ældste søn på Bakgården. Han var for længe siden rejst til Amerika og havde kun skrevet hjem én en, eneste gang i al den tid. Det vidste hele lønbær, og alle var vrede på om for det og havde ondt af hans stakkels forældre. Men hvad Adrian skrev, da han ikke skrev, det var der ingen, der vidste, for det holdt de tæt med på bakgården. Men nu kan man måske få det at vide, sagde Emil, den dygtige dreng, der havde lært sig selv at læse, både trygt og skrevet. Han tog brevet op og læste højt for Alfred. Det var snart gjort, for det var ikke langt, der stod. Jeg har set din bjørn, sender jeg adress, goodbye for denne gang. Det brev for jeg ingen nytte af, sagde Emil. Men han skulle få noget andet at se. Det blev aften. Lørdag den 12. juni var ved at være forbi. Natten sænkede sig over katholdt og bragte stillhed og fred til alle, som boede der. både mennesker og dyr. Til alle undtagen lignede havde tandpigen. Hun var i sin slagbænk i køkkenet og stønnede og jamrede, mens den korte juni nat kom og gik, og en ny dag dimmede. En ny dag i mit liv.